Okay, så prøver vi. Jeg tager en ny en. Okay, jeg prøver igen. Det er gået meget godt indtil videre. Hvad står der der? Urban stillstand. Brug nu bare. Et standstill only. Okay, jeg ved det. Jeg skal have knappen ud. Ej, så kan man stikke prikken ned derude. Det er varmt. Den her ryger på Facebook, ved du godt, ikke, Malle? Ja, det er bare mig til at lægge min over til min tanke. Det var til en blyant. Heldigvis Det du. skulle bare være 20 andre mere. Til en blyant, hvad snakker du om? Ja, det er blyantholder til. Nu gør det bare igen. Så Martin, jeg er meget klogere end dig. Jeg fandt ud af det. Det er så godt. Nej, Katrine. Tag det. Nej, på min Adidas. Tror jeg bare. Og den er fed. Hvor lang er det? Det er nok. Det ligner 2 øjne. De græder. Det er sjovt at se. Se en lille klumpe 3. Se hvor stærk jeg er, den knækker over. Det er nok fordi jeg ikke ved 3. Det er så Det ved jeg godt, lille skat.